HF på Tønder Gymnasium. Der bliver arrangeret en række forskellige aktiviteter, herunder introtur, professionelle kursus i teambuilding, praktikophold og studieture i ind- og udland. Vælger du HF på Tønder Gymnasium, får du en uddannelse, som er både teoretisk og praktisk. Det er næsten lektiefrit, og der er en høj grad af kursistaktivitet, aktuelle temaer og problemstillinger, IT i undervisningen og social udvikling. Vi tilbyder 3 forskellige linjer, som hver især giver adgang til næsten alle korte og mellemlange videregående uddannelser. Der er M-klassen, hvis du drømmer om at arbejde med medier og kreativitet, P-klassen, hvis du overvejer at blive pædagog eller lærer, S-klassen, hvis du har lyst til at arbejde inden for sundhedssektoren eller politiet. Kan du godt lide at gå på HF? Jeg kan rigtig godt lide at gå på HF. Jeg synes, det er smadret hyggeligt, og jeg er kommet i en rigtig god klasse. Lærer man noget på HF? Det synes jeg, ja. Jeg synes, vi lærer rigtig meget, fordi at vi har lektiefri, så får vi rigtig intensiv undervisning i timerne. Hvad gør det fedt at gå på HF? At vi har lektiefri HF, så vi har ikke fra dag til dag lektier, men vi har derimod sådan rapporter en gang imellem. Og det gør det meget lettere sådan, at overskue at komme i skolen, når man ikke har fra dag til dag lektier. Hvad synes du om, at man skal op til eksamen i alle fag? Det synes jeg er godt, fordi at det, der godt kan komme til at ske, når man går på HF, det er, at man sådan, fuck det. Og så, når man så skal til eksamen i alle fag, så skal man ligesom tage sig lidt sammen. Hvordan oplever du engagementet på HF-linjen på Tønder Gymnasium? Jamen det tror jeg faktisk er den forkerte til at svare på. Så når du spørger mig om engagementet, så kan jeg egentlig sige lidt mere om, hvordan jeg oplever lærernes engagement på HF. Og det opfatter jeg som meget, meget stort. De lægger et kæmpe arbejde i at prøve at udfylde de rammer, vi har lagt omkring det her lektiefri HF, som vi kører hernede. Hvad er tanken bag lektiefri HF? Jamen egentlig så er tanken, eller ideen til det her næsten lektiefri HF, den er opstået ved, at vi oplevede, at der var mange store konflikter i HF-klasserne tidligere, og mange af dem grundede i, at der ikke var blevet lavet lektier hjemme. Tanken den er simpelthen opstået ud fra en overvejelse omkring, at lektierne det har ødelagt stemning eller gjort stemningen dårligere. Kan man se en effekt på, at de har gjort HF lektiefri? Jamen det kan man. Altså vi har nogle ting, vi kan måle på for det første. Det der nok er allermest markant, det synes jeg er gennemførelsesprocenten. Der har vi ligget på 70% cirka inden vi startede, og sidste år der var den på 92,5%. Så vi ligger væsentligt over det de andre gymnasier de gør. Vi får mange flere ind på HF, end vi har gjort tidligere. Så hvis man er en elevtype, som måske ikke har haft gode erfaringer med at lave lektier, jamen så kan man måske se, her har man en mulighed for at få en studentereksamen, uden man skal igennem lektielæsningen. Så jeg synes, både for de målelige parametre, kan vi se, at der er en positiv tendens, og også ud fra de her lidt mere, fluffy ting, altså snakketing, kan vi se, at det har en positiv effekt. Er der plads til alle på HF Gymnasium? Der er helt sikkert plads til nogen, der ikke har været plads til, inden vi startede med det her. Men vi stiller jo stadigvæk nogle krav. Opfylder man de krav, jamen, så er der i hvert fald en mulighed for, at vi kan hjælpe kursisterne igennem eksamen.